Nå Nick, ny dag. Ja. Hvor skal vi hen? Vi skal til Værløse. Vi skal ud og besøge en mulig ny kunde. Ja. Vi er blevet spurgt, om vi kunne være interesseret i en totalrenovering af deres hus. Der skal flyttes nogle vægge og lidt badeværelse og nye gulve, døre og vinduer og sådan. Så skal vi ud og tage en snak med kunden og blive lidt klogere på opgavens omfang. Og så skal jeg hjem og regne, og så må vi se, om vi kan nå til enighed om opgavens omfang og pris. Spændende. Ja, det er hvad vi skal i dag. Bryggers kontor, stue. Nej, det er den anden. Ja, det var den der, han har tegnet. Og hvad synes du om det? Så er det den sidste del der. Frem og tilbage og anmelde. Og laver det der igen. Så kan vi få lavet en side. Nå Nick, nu er der altså gået 14 dage, siden vi var i Værløs og kigge på en mulig renovering. Ja. Hvad er der sket siden? Status er, at vi har afgivet vores tilbud. Jeg sagde faktisk til kunden, at vi ikke nåede det inden jul og nytår, men det nåede vi alligevel. Så vi har givet ham ikke et fast tilbud, men et overslag på, hvad de forskellige poster kommer, så de kan tænke lidt over det hen over jul og nytår. Det var lidt ud over budget. Det var i forhold til de ønskede drømme, hvis alt skulle realiseres. Det tror jeg faktisk, vi kommer i mål med i starten af det nye år. Vi skal lige have sporet os ind på, hvad der er det rigtige og forkerte, og hvad de gerne vil have, og hvad vi skal fjerne. Så alt i alt, det er en god mavefornemmelse om, at det nok skal blive en god opgave, vi skal lave i det nye år, forhåbentlig. Jeg kan altid dreje nu, men mavefornemmelsen er god.